Halløj med jer. Ryben den kom tilbage på sin rede, og jeg stillede et kamera og fik filmet en af de gange, den gik på reden. Den har ikke fået mere end de 8 æg. Jeg har læst i en bog, at de kan få mellem 5 og 12 æg. Ofte 9 til 11. Så 8 det er lige i underkanten. Den ligger her endnu.